We are back! Med endnu mere perverse kommando sætnings hold nu kæft. Undskyld. Ej, Asger han skreg lidt af mig, så jeg ikke var så pervers. Han blev han blev rigtig vred på mig, faktisk. Jamen, det var bare så perverst. Altså. Var det? Tak. Ja. Og kæft man, den er syg, den pickaxe her, mand. Jeg synes også, jeg er pervers, Asger. Det er godt. Ja. Det er bare dejligt. Hvad hedder det, diamant? Jeg er i gang med at lave en ny mine. Måske skulle vi downloade det der MMO. Ej, hallo, de her hacker der, de skulle da bedre end at have sådan en superdrill hver 300 million sekund. Så er der ikke nogen, der gider. Hvad helvede sker der? Hvad snakker du om? Hvad sker der lige for det blocks her? Er du på lag eller sådan noget? Ja, det er bare fordi, jeg har den der syge pickaxe der. Og så var der sådan nogle blocks, som der bare, jeg ikke kan... Jeg er stiv! Nikolaj! Jeg ved ikke, hvordan man stopper det. Jamen, jeg er skæv. Nikolaj, jeg har været på druk, Nikolaj. Jeg er nødt. Please specify. Hvornår? Stiv, Nikolaj. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det ved jeg. Grineren. Ej, for helvede. Bliver det med? Hvad hedder commanden? Pas. Ej, vi skal lade være at bruge den, Oscar. Jeg vil så slå det fra. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Hvad hedder nu det? What the fuck? Nikolaj! Ja. Slå det fra! Okay, jeg ved ikke, hvordan man gør. Så må du pause videoen, indtil det er væk. Okay, be right back. Hallo? Hallo? Asger, han er ikke stiv mere. Nej. Vi kørte ned og købte en kaktus på tanken, og så... Ja. Yeah. Forstår du det? Jeg er nede i dagligbrugsen. Der var faktisk en rigtig pervers mand, der stod inde bag kassen. Hvad fuck er nu det her? Ved I, hvad han sagde? Ellers andet. På hvad? Ja, det var godt nok lidt frækt, hva'? Pis Tror jeg. Pis frækt, mand. Jeg fik ordentligt boner på alt muligt. Er det hele? Han var mega sådan... Og vi er faktisk begyndt på sådan en lille mine her. Så den er rigtig Hvor er godt. der meget kul over det hele, mand. Vi skal sgu da ikke bruge alt det lortesten der. Kan vi ikke? Nej, vi kan sgu da... Jo, det kan vi godt, men... Vi har mere brug for kul. Hold da kæft. Jeg blev sgu da bare stakket med kul hele tiden, jeg gør. Her, Asger. Vi har jo ikke brug for mere kul resten af den her sæson, mand. Ron Weasley, Harry! Run. Og jeg har fået den sang på hjernen, jeg ved ikke hvorfor. Der er en kajte, der har vist mig. Hvem må det er? Emil. Ja. Jeg kender ham ikke. Hvor er forresten, Nikolaj han fandt 25 diamanter. Ja. Der var noget 3-4 år, jeg ved ikke lige at kigge. Ja, I må undskylde det der. Det er bare sådan noget Facebook noget, der bare sådan kommer en gang med dem. Jeg synes bare, der er mere redstone, faktisk. Jeg fandt mere diamant ud. Super. Den her gang fandt 22. 23. Er det ikke fortune? Er det ikke held? Det ved jeg ikke. Okay, vi skal bruge rigtig meget sten. Jeg har rigtig meget sten. Ja, jeg tager rigtig sten i også. Okay, jeg ringer lige til rigtig sten. Okay. What the fuck? Er det dig rigtig sten? Ja, det er mig. Hej rigtig sten. Er det eller sådan noget? Nå, det er mig flintesten. Nå, det er ikke der, jeg skal snakke med. Jeg skal bare snakke med sten.
Jamen, alle sten er jo en slags sten. Nej, bare sten. Ikke, det skal være ikke nogen sten, bare sten. Rigtige sten. Sådan en, man finder. Man kan også finde flintesten. Hold nu kæft! Fucking svin. Nikolaj, Ja, lad være med at ryge, når vi er der, at vi filmer, Ryg? ikke? ryg. Ja, du skal ikke ryge. Ved du, hash, mand, det kræfter mig sådan for dig. Det skulle da ikke mig lige at drukke mig stiv. Ikke falken. Falk. Falk. Giv mig han egentlig ejer Falk, ham der. Og Perverst. Nej, hold kæft, mand. nu kommer kraften. Går dog væk. Lorte lava. Er der lava? Er der Lava? Ja. Lava. Ikke noget lava. Og jeg vil bare fylde sådan næsten 2 dobbelt. Nej. Hvad? Hvad fanden? Noget sådan der. Chunk. Giv mig af dit diamant. Det ligger i kisten. Du tager bare. Fuck diamant. Jeg skal bare smadre det her. Nej. Vi optager det ikke, gør vi? Vel, Nikolaj? Nej, overhovedet ikke. Nu ringer han sikkert på Skype. Mm. Hov, husk den. Wow, der var silverfish stone blocks hernede. Nå. Prøv at se, her. Det er herovre. Hvor fanden kommer de fra? Se her. Jeg skal prøve at komme ind. Kan du se, der står der spawner silverfish? Nå, så var det gjorde. Det var sgu da derfor, jeg kunne smadre sådan en lava i... Skal du? Fedt. Lava! Nå der. Det er dejligt. Jeg elsker lava. Det var fucking irriterende. Det er dig. Nå. Skal jeg fandt mere diamond? Giv mig det. Okay. Og jeg fandt også nogle af de grønne ting der. Fik du 9 af 1? Ja. Hold da kæft, mand. De er syge i hovedet. Lad mig svare. Kan jeg nå fly? Kan jeg få... What the fuck? Jeg laver lige en masse chests. Jeg laver chests, jeg har ikke tid til at svare. For helvede, man. Hører han ikke efter, hvad jeg siger, eller hvad? Hvis jeg kan få brandbiler, så kan han få brandbiler. Nej. Hold da kæft. Okay, Asger, skal vi smutte op igen? Ja, jeg har op. Okay, jeg tager lige de mest vigtige ting med. Okay, bare en masse kul til alt kullet. Okay, jeg ser lige, om jeg kan have det, først og fremmest. Okay. Hallo, vi har optaget 2 episoder, og vi har over en stack diamond. 9 emeralder og en masse kul. I har penge. Har
du? 100 millioner. Har du penge? Penge? Er penge ikke lag? Det er det sgu da i Counter-Strike. Her, Asger. Jeg lægger det bare i den her kiste. Det er den her. Det her, det er mineraler, og så det her, det er byggematerialer, og så har vi træ hernede, og halløj her. Er det bare dejligt? Nikolaj, Det er et navn. jeg lader dig føre ordet. Nej, jeg kan vente med at gå på toilettet til vi er færdige med at optage. Nu er jeg skal skide skide. Ja, okay. Lad mig skrive. Skriv 10 kroner for fly i 10 minutter. Fly. Asger, det skal bare laves til... Hvad fanden var det? Hvor? Det der. Jamen, skal det ikke laves til stone bricks? Jo, men jeg kan kun lave dem, du har brug for. Du skal bare ikke lave det hele, bare sådan, så vi har sygt mange. Jamen, jeg laver bare 4 stacks. Okay. Sådan der. Fly. Fly. Jeg kiggede ham med 999 sekunder. Så spammer han mig på Skype. Nej! Hvad? Venlig. Jeg skal lige se kick-kommanden. Hvorfor kick? Kick? Hvorfor kick? Whitelist. Remove. Falke Emil. 1. Sådan der. Chill out, bro. Chill out, I'm just one fuck. Jeg elsker du ikke min Asger. Fuck, det var sådan en mega OP pickaxe det her. Du rørte mit guld. Alt guldet er mit, okay? Ja, jeg har guld her. Giv mig! Tak. Det er sødt af dig. Du rører ikke mit guld. Hvor er dit guld? Er det guld her? Jeg har taget Asger? guld. Jeg tager alt det diamond. Ja, det var godt få det guld tilbage, værsgo. Sådan Ja. der. Hvor er det guld, jeg smeltede før, hva'? det er Hva? Hvor? Der. Hvor? Det har du sgu da i din inventory. Er der kun én guld? Ja, der var kun én guld. What the fuck? Nu Hvad er der ringer Falke. Go fuck yourself. Jeg ved ikke lige, om der kommer sådan nogle stop i optagelsen, men... Holde. Det er det vores mineplatform, okay? Okay. Så her det lige... Det er her, hvor vi... Der brænder vi og byggematerialer og sådan noget, og så bygger vi bare. Det her vi... Så gør vi bare sådan... Hvor vi... Var det dig eller mig? Hvad? Var det dig eller mig, der fik en besked der? Det var mig af Falke. Falke brandbil. Ej, men han er awesome. En gang imellem. Ja, det ved jeg godt. Han kan bare også godt være ret irriterende nogle gange. Og han kan være awesome irriterende. Jeg skal lige ned... Nikolaj, kom ned herned og join mig. Men jeg er lige i gang med at hugge træ. Ja. Træ er mit liv. Der er 7 år som træ her. Det var ikke et år som træ. Her. Jeg skal have en masse af det træ her. Jeg skal lige til at bygge noget. Bygge. Jeg skal bygge. For du skal bygge. Og jeg skal bygge. Og vi skal bygge. Og jeg skal... Tidsmand! Nej. Joho. jo. Ej, Asger. Det var det for en svatbøvs. Ja, det var din. Jeg tror, ja, det var Falke.
Ja, det var Falke. Falke. Nej, jeg synes, når han slår en bøvs hjemme sammen over i Herve, ikke også? Så siger det bare herovre. Vi kan høre det, når Falken han bøvser. Fy for helvede, mand. Som er Wow, ret for bøvs. seriøst? Hvad? Kan I virkelig høre ham? Nej. Nå. Jeg lyver ikke. Nå. Ja, der var for lidt idiotisk. Nej, hvor fint, Nikolaj. Det lykkedes. Projekt idiot. Jo, det skal der så. Nej, fordi hvis jeg kommer med fly, og så er det fucking svært. Nej, det var det ikke. Nå, bare til at tage på. Ja, wow. Hvis det er så svært, så er det fandme dårligt at spille Minecraft. Det må jeg give dig. Jamen, jeg er fucking god til det. Sådan der. What? Du må lige der, hva'? Om jeg rørte dig? Ja. Nej, hvad? Der er månen. Ramte du mig lige der i Minecraft? Dejligt, kør det igen. Nu bokker jeg. Jeg fik faktisk et headset her for nogle dage siden. Faktisk for 2 dage siden. I går, Asger. Nå ja. Nå ja. I går var det. Og det er rigtig godt. Det anbefales. Men jeg vil ikke fortælle jer, hvilket det er. What? Så kan man ikke bruge en anbefaling til en skid. Jo. Razer Black Shark. Jeg anbefaler Logitech G930 Wireless. Nej, søg. Razer Black Shark. Og man kan også få det i Battlefield Edition. Ja, det kan du sgu da også på Logitech. Det er bare bestille det. Black Shark. Så leger vi det. Ja. Jeg kommer til at sætte noget til sæt der. Det var ikke min Det er sgu da fedt. Lad det være. Det er fedt. Det er fedt. Okay, Jeg skal have noget glas. nej. Har du noget sand? Der er sand hernede, skal jeg hugge den. Der er en kæmpe ørken derovre. I'll go get some. Nej, det skal jeg nok gøre for dig. Jeg har hentet noget. Hallo, skal vi bygge her i ørkenen? Det kan vi godt. Okay, men skal Til nok tid. ikke ødelægge den. Nej. Det Her burde, i- eller det ville ikke have været så smart. Fuck. Gør det pænt igen. Skal vi bare sidde og game til langt ud i dag? Ja, lad du det. I have no plans for Det her. tonight. Altså, Nikolaj, jeg skal til drukfest, så. Jeg skal ud og købe hårde stoffer. Fedt, tag mig med. Ej, jeg er gasser, Nikolaj, jeg skal ikke til drukfest. Ej, du må ikke løbe sådan for mig. Ved du hvorfor? Nej, Det er fordi, jeg er 13 år. Igen? det vidste jeg ikke. Det kunne jeg slet ikke regne ud med. Hvor gammel er du egentlig, Nikolaj? 12. Jeg fylder først 13 til juli. Er der lang tid til det? 4 måneder eller sådan noget. Det er lidt lang tid, men det er ikke voldsomt. Så der, nu har vi vores lille crib heroppe. Det er faktisk ikke engang særlig grimt. Jeg blev 12, nej, hov, 13. Gjorde du det? Nej, nej. Jeg blev 13 her i marts. Asger 12. Jeg går bare gå ned og mine berserk igen. Okay, bare lad være med at komme stiv, så er jeg glad. Jeg vil godt være stiv. Nej, det vil jeg ikke. Not cool. Seriøst, det er utroligt, at altså, det skal lige siges, at imellem afsnit 1 og 2, ikke også? Der har været 10 sekunders mellemrum. Ej, 5. 5. Altså, så Ja. 5. Jeg har ikke fundet noget diamant endnu. Der var diamant.
Fuck, der var heldig. Der er ikke fået noget diamant endnu. Der var diamant. Det mand. Der er meget! Jeg har 50 diamond. Jeg har 17. Værsgo. Mm. Et af shit, jeg så der Jeg lidt. synes ikke eksisterer mig. Er du sindssygt, de tur. Electric. Kæft, men jeg skal stadig pisse. Asger, jeg har faktisk lavet en intro til os. Har du lavet en intro? Ja, en intro. Jamen, Eller hedder det bare... Nå, min den er bedst. Jeg har ikke lavet nogen intro. Altså, Okay. er det sådan en musik, sådan du, hvor der kommer sådan noget frem? Eller er det sådan... Ja, der kommer sådan noget... Nu er det, vi er gamers tilbage. Med helt nye frække afsnit og perverse sætninger. Helt nye build episodes med Asger og Nikolaj, hvor de udforsker verden og bygger kreative bygninger. Nej. Bare noget i den stil, ikke også? Tænk engang, at vi har en regel, som hedder, man må ikke bygge eller skrive perverse ting. Nej, der står ikke, man ikke må sige det. Det er derfor, jeg gør det. Nå, vidste jeg da ikke. Den har du ikke lige set komme, Asger. Jeg skal prøve Det kom som et chok, da du fortalte mig, Ej, det var en, der hed Emilie, ikke også? at jeg er pervers. Den dag du sætter rent skiltet op til mig. Okay, ja. Nej, nej. Der er sådan en pige fra min klasse, der hedder Emilie. Læbe. Nej, men hun Læbe. ja, okay. Hun er læbe med Fie. Den voksen. Fie? Hold din kæft. Fie skulle ikke en voksen, men god. Hold din kæft, sagde jeg. Nikolaj, Ja. go fuck yourself. Go fuck myself. I can't fuck myself. My dick is not long enough. Ja. Ukontrolleret savl. Har I set det der hvor at ham der hundetræneren kommer ud det der tak for i aften der. Så bruger man kommandoen puh. Og hvis det ikke virker, så tager man nogle lidt grovere midler i brug. Så låser han bare til den der hunde. Og så bagefter, det kan godt være, der har været et kamerahold, men det er altså ikke nu. Jeg skal have 5.000 for at låse til den hund. Jamen, den har ikke bevæget sig siden, den låser til den, har været bevidstløs lige siden. Det kan godt være, men jeg prøvede at hjælpe, og det får man ikke en skid ud af. Skide sjov. Ja, det ved jeg godt. I burde se den, jeg lægger et link til den. Ej, mange ting lyder sjovere. Undskyld, når man ser dem sådan. Og der er bliver man- diamant. Skide mig. Så bliver man også lidt mere frækt ord, jeg ikke må sige. Wow, jeg skal ikke tage diamant, dit lortelave. Asger, hvor fanden kom vi ud hen? Det ved jeg ikke, bare skrive skråstreg home. Eller jeg har mit home deroppe. Ja, det har jeg også. Nu fik jeg kuldegysninger. Jeg ryster op! Kender I ikke det? Nej, Nikolaj. Kan vi ikke gå? Mest alt, fordi jeg skal tisse rigtig meget. Jeg skal kraftigt også pisse helt vildt, mand. Vi pisser i pausen, vi gør, Asger. Ja. Nej, hvad laver du? Hvad skete der? Det her, det var en episode. Vi ses, Ja, vi folkens. ses.